Goddag og velkommen til Team Midtjylland. Det der andet afsnit er boghjørnet, hvor vi, som navnet antyder, så kigger vi på bøger, det giver lidt sig selv. I dag så har vi hver især taget en bog med, som vi vil snakke om. Så vi må se, om vi kan nå det hele, men det kommer vi til. Så der vil vi give nogle tanker omkring bøgerne, og måske fortælle, hvad vi selv synes, og så kan du vurdere, om det er nogen, du selv vil ned og låne. Hvis der er nogen, du vil låne, så kan du altid gå ned på Viborg Bibliotek eller et bibliotek, hvor end du nu er. Men jeg vil i hvert fald anbefale at gå ned i Viborg Bibliotek, fordi der netop er så stort et udvalg, og det er et rigtig fedt sted, også hvis man vil møde andre og diskutere med bøger og ligesom snakke om det, som vi gør, så er det meget fedt at gøre i et bibliotek. Jamen lad os da bare komme i gang. Jacob, hvad har du taget med? Jamen, på kun 2 dage, der fik jeg faktisk læst den her bog, og det gjorde jeg så hurtigt, fordi at den simpelthen opslugte mig rigtig meget. Det er en bog, der hedder Hvad er et menneske? En filosofisk dannelsesrejse, og den er skrevet af vores allesammens Svend Brinkmann, og jeg kan forestille mig, at det nok er et navn, som for de fleste lyder bekendt, og det er det jo fordi, at Svend Brinkmann, han er jo meget inde i de her tider. Altså, han er jo ligesom blevet sådan en ny guru for, hvad den nye menneskeskikkelse ligesom er. Og her, der prøver han faktisk at kaste ud i en ny genre, kan man godt sige. Det er en mere skønlitterær bog, så den er ikke så tynget af alle mulige forskellige hårde, besværlige termer. Men det er en skønlitterær bog, hvor man følger en hovedperson, en fiktiv person, der hedder Andreas, som er på sådan en her dannelsesrejse. Han er lige blevet færdig med gymnasiet, og han er blevet sendt afsted af sin bedstemor. Han skulle egentlig have været afsted sammen med sin bedstemor, men hun er desværre blevet syg, så Andreas må selv afsted rundt på den her dannelsesrejse i Europa. Og så, nu er jeg selvfølgelig ikke afsløre for meget, men Andreas, han kommer så rundt forskellige steder, blandt andet Firenze i Italien og Berlin i Tyskland, og også Theresienstadt, jeg tror det ligger i Tjekkiet, hvor han i Theresienstadt faktisk oplever, det er jo ikke der Auschwitz ligger, men der lå en anden KZ-lejr fra 2. verdenskrig, hvor han ligesom mærker, hvad kan man sige, de her rædsler. Han får ligesom en meget stærk følelse af, hvordan det var at være jøde, selvfølgelig, hovedsageligt under 2. verdenskrig, fordi han ser de her lejre. Og det, der ligesom er pointen gennem hele bogen, det er, at i stedet for, at man skal blive sig selv, det er jo lidt svært, hvem er en selv, så skal man egentlig i høj grad blive et menneske, og så prøver han ligesom at udflette, hvad et menneske er. Han prøver sådan at se mennesket fra forskellige vinkler, blandt andet fra en følelsesmæssig vinkel, fra en rationel vinkel og så videre. Så jeg synes, altså, jeg vil helt klart anbefale den her bog, og altså, nu er jeg selv 24, og jeg er måske lidt ældre end hovedpersonen, men jeg kunne spejle mig i den, og jeg tror virkelig, at rigtig mange gymnasieelever vil have godt af at læse den her, fordi altså, den giver nogle værdier, den giver noget større, man ligesom kan tilstræbe i de her lidt fluktuerende tider, hvor det godt kan være svært at være menneske. Og det er jo ikke en opskrift på, hvad det rigtige menneske er, men det er i hvert fald nogle idéer til, hvad et menneske er, og han går meget sådan historisk til værk, så han inddrager nogle filosofer, og jeg synes, han gør det på en rigtig pædagogisk måde. Faktisk så pædagogisk, at man får lyst til selv at læse videre, og han har også nogle kilder bag bogen okay, til nogle tips. Så den kan jeg varmt anbefale. Ja. Altså nu sagde du også, at du slugte den i 2 dage, altså så spørgsmålet, er det fordi, du havde uendelig meget fritid, eller er det fordi, den virkelig var så fed? Altså fordi, det kunne godt lyde som om, det var, man var nødt til at en page-turn, eller hvad man siger, man er nødt til ligesom at se, hvad sker der næste? Hvad var din oplevelse? Altså, jamen, det var det sidste. Altså, det var en true page-turner. Altså, den var bare så spændende. Altså, og den er skrevet med det her greb, altså, at han er ude og rejse. Det er altså spændende at se, hvilket nyt menneske man bliver til efter sådan en rejse. Og det vil jeg selvfølgelig ikke afsløre, men altså, den udvikling, der er i sådan en dannelsesrejse, er jo rigtig spændende og noget, man selv kan ikke genkende til. Så, ja. Er der nogle bestemte tanker, eller sådan noget, du vil tage videre med? Er der en bestemt sådan tip, eller er det svært sådan at kode det ind? Det er ikke altid, man kan det jo. Det er ikke sikkert, man skal det heller. Men nej, altså ikke andet end at jeg selv får lyst til at tage på sådan en dannelsesrejse, faktisk. Ja. Fordi at det går op for mig, at det menneske, vi er i dag, jamen det hviler ligesom på rigtig meget historie, rigtig mange traditioner, som man ligesom skal have respekt for. Og det har gjort mig nysgerrig. Så ja. Okay, så du er blevet inspireret og har opvækket noget nysgerrighed ved at læse den bog der? Helt sikkert. Ja, det lyder rigtig, rigtig fedt. Louise, hvad har du taget med? Ja,
Jamen, jeg har taget en lidt mere light læsning, om man vil. Altså, i den forstand, at det er... Det, eller det er også fiktion, men den er nok lidt mere let læselig, hvis man tænker, at det lyder spændende, men man skal lige sidde og hygge sig lidt om søndagen, og sådan stadig sætte nogle tanker i gang. Det, der er interessant, det er, at den på sin vis også, den her bog, snakker lidt om, hvad et menneske er, og hvad der skal til for at føle nogle bestemte ting. Hvad hedder bogen? Ja, den hedder About a Boy. Og det er den her hovedperson Will, som lever livet på farten og tager lidt for mange sjove ting og bor i sin egen fede penthouse-lejlighed og har det for fedt, siger han selv. Og skal ud og score nogle damer. Og så pludselig så er det, at han møder den her dreng, fordi at der er en kvinde, han gerne vil på date med, og hun tager sig af den her 12-årige dreng, som har rigtig mange problemer. Og han får ligesom dannet et venskab, uden rigtig at ville det i starten til den her dreng, og han føler sig mere og mere forbundet til ham. Og det at skulle ligesom gå ind og hjælpe ham, de har rigtig mange samtaler om livet, og så begynder han ligesom mere og mere, ham med Will, at forholde sig til, jamen hvad er det egentlig for en tilværelse, jeg lever, og er det overhovedet den tilværelse, jeg har lyst til at leve? Og han begynder ligesom at forstå, at kærligheden, om den så er fra venner, eller familie, eller kærester, at den er så essentiel for livet. Og det har han ikke set, før han kunne mærke den. Og det går op for ham, at han hele sit liv egentlig har været et hul, og har haft den her hule, kyniske ensomhed indeni, som han ikke har været klar over, han havde. Han troede, han havde alt. Han havde penge og god mad og det hele. Men det her venskab til den her unge dreng, og også hans mor, som kæmper med nogle ting, det gør, at han ligesom reflekterer over sit liv på ny. Så på sin vis er der lidt nogle paralleller i forhold til, at han også er sådan, jamen, hvad er jeg overhovedet? Hvorfor? Eller hvad vil jeg i den her verden? Og begynder ligesom at kunne se mere mening i ting i forhold til, at hans venskab med den her 12-årige dreng bror, og de kan hjælpe hinanden. At den 12-årige dreng, han har nogle sociale problemer og nogle mentale problemer, og der kan Will så godt hjælpe, og den her dreng, han giver Will mulighed for at reflektere mere over sit eget liv. Så det er super spændende, sådan lidt mere, der er lidt mere feel good over den, men den har samtidig nogle rigtig fine pointer, og stiller også lidt spørgsmålstegn til, hvad en familie er, i den forstand, at Will, han ligesom går ind og tager lidt over den her farrolle over for Will, og der er ligesom, Will opdager, at en familie behøver ikke være far, mor og børn, den kan... En familie er ligesom så længe, at der er kærlighed mellem mennesker, og det er nogen, man har det rigtig godt med. Mm. Ja, det var altså en bog af Nick Hornby. Ja, ja. Lige præcis. Du sagde også, at der var en filmatisering. Kan den anbefales? Ja, den kan rigtig godt anbefales. Det er sådan en rigtig dejlig film. Hvis man måske ikke er så meget til bøger, så kunne man eventuelt se filmen. Det er en feel good, men den er stadig... Altså, der er noget lidt socialrealistisk, inden forstand, at den... Altså, det handler jo også om de her sådan lidt underklassen i England og sådan noget, og hvordan de ligesom formår at få en tilværelse og sådan noget. Så det, og den film er en super god skildring af bogen, synes jeg. Spændende. Så det kan anbefales at læse og se. Ja, ja, lige præcis. Fedt. Ja, den sidste bog, som jeg har valgt at tage med her, det er Fri os fra kærligheden af vores allesammen Susanne Brøgger. Noget, jeg bliver sådan ret... Jeg har faktisk ikke læst Susanne Brøgger før, men fik det anbefalet af en veninde. Og altså, den er rigtig fed. Altså, jeg bliver især sådan, overrasket over måden, hun skriver på. Hun skriver meget skarpt og meget sådan aggressivt. Altså, det er en kvinde med en mission, kan man virkelig mærke. Og det synes jeg virkelig skinner igennem. Det synes jeg også er meget inspirerende. Det er især en passage, et kapitel, jeg synes er super spændende. Det er et kapitel, om hvor hun diskuterer privatlivet. Generelt så er temaet ligesom det her med kærlighed og sådan forhold, og hun stiller sig kritisk over for forhold. Og bagefter, hun angriber ligesom ægteskabet. Bagefter bogen, så ender hun så også med selv at komme i et ægteskab, som, hvor seriøst man skal tage det, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald nogle rigtig spændende tanker. Men det kapitel, jeg synes især er spændende, det handler om privatlivet, hvor hun ligesom diskuterer det her begreb privatlivet, og hvordan vi har valgt at gøre det i vores verden. Og hun snakker om det her med, at vi har en masse
jeg har en masse paparazzi, og jeg har en masse, der ligesom fetisherer privatlivet og gør det til en meget speciel ting, som noget, der ligesom skal, åh, der er et eller andet, man kan hive op, der er et eller andet, man kan sensationalisere. Præcis, altså gør det til en speciel ting, at de her kendte, de har et eller andet privatliv, der skal gemmes. Egentlig så er hun meget imod det her begreb, og synes faktisk, at man nærmest skulle forkaste privatlivet, fordi at netop at de følelser, der ligger i privatlivet, de inderste følelser, det er faktisk nogen, som vi burde kunne relatere med hinanden med. Det er nogen, vi burde kunne snakke med hinanden omkring. Og så er det ærgerligt, at vi ligesom gør privatlivet som sådan en hemmelig ting, der skal afdækkes. Og det er jo især interessant i de her dage, hvor at, man snakker om en masse overvågning og alle mulige ting, hvor hun så kommer med nærmest det helt modsatte budskab end det, man hører nu om dagen, at man ligesom skal værne om privatlivet. Det er måske også en lidt en anden tilgang til det, men jeg synes i hvert fald, at der er nogle spændende pointer. Så hvis man har lyst til at læse et spændende, ja, jeg nærmest kalder det et feministisk værk måske, fra 73 af Susanne Brøgger, så kan den varmt anbefales. Og ja, det er faktisk alt, vi når i dag. Vi når ikke så meget at diskutere til de forskellige bøger, men der er i hvert fald nogle anbefalinger, og hvis man har brug for noget god læsning, så kan man starte med en af de tre klassikere her. Så tak for, at du så med. På gensyn.